alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Jagtbox. Det her, det er så episode 3. Og vi var i gang med at bygge en fin lille mine her. Så lad os bare komme videre på det. Først vil jeg lige skrue lidt ned på lyden. Og jeg skal se her. Ned ved lyden. Og så måske skal lidt musik på. Sådan der vil vi have den. Okay, men lad os få lavet noget trappeværk, fordi det synes jeg, det skal vi have. Det må være fint lige til at starte med. Tror jeg nok, vi skal. Men jeg ved, vi skal prøve at komme til at skubbe nogle flere. Jeg tror, jeg fjerner det der. Duk. Jeg har fjernet noget ting. Okay, så meget mellemrum, tror jeg ikke lige helt. Jeg skal have. Nå, anyway. Ej. Sådan der. Ja. Okay, det er alt balance med den her. Jeg tror, jeg vil skal op. Og level, se her. Måske skulle jeg prøve på et andet tidspunkt at finde ud af, hvordan at det her spil det overhovedet virker. Altså hvad det går ud på. Og jeg synes, de laver mig pænt meget, de der. Sådan der. Sådan der. Jeg lige så godt lave mine rimelig store, sådan så. Men starte ud med noget stort, det er jo alt for godt. Så må vi håbe, at man finder noget. Det kan være meget dejligt. Nå, det er sådan, så jeg ikke altid finder noget. Og jeg har fået fikset et problem med, at man kun kunne uploade 15 minutters videoer. Så nu kan vi uploade videoer, der er længere end 15 minutter. Det er faktisk ikke særlig svært at finde ud af. Man skulle bare indtage sin telefon. Så det gjorde jeg, og så skal det ligesom. Ui. Pæn uhyggelig musik. Ikke lige mine det der. Jeg ser det først lige der. Ej! Ej, det er bare ikke sjovt det der, drenge. Det er bare ikke sjovt. Okay, det er lidt spooky, men det går nok. Jeg kan sagtens overleve, jeg har en masse af træ. Lad os se her, jeg tror vi skal lige komme op igen. Det er nok, jeg håber virkelig, det er nok. Det er her. Okay, jeg vil sige, musikken er pænt uhyggelig. Sådan er det jo bare. Men det kan jeg ikke holde ud af, det er alt for uhyggeligt. Sådan der. Sådan der, så har vi lige ekstraheret det her. Så vi kan få det lidt hyggeligt.
Nu virker vist. Nu virker det hele vist. Det virker og virker. Det er jo ikke så meget, der virker. Det er bare mere. Ja, det er en mine, og det er det bare. Ej, de fjerner alt, hvad der hedder iron. I det her. Det håber jeg godt nok ikke. Iron er vigtigt, jeg fik så bare kan finde iron. Lad os se. Ja. Stens. Det er overlæg. Nå. Anyway. Det går sgu nok, du. Det går sgu nok. Ja. Yeah. Ui. Og hvis jeg ikke har sagt det før, så er jeg stadig syg, så er det derfor, jeg lyder lidt sådan, som jeg har røget hest eller sådan noget read og sådan noget. Bare rolig. Det er bare fordi, jeg er bare lidt syg, så. Ja. Også derfor, jeg mumler nogle gange, så I måske ikke har forstået mig. Det forstod jeg nok heller ikke til det. Men anyway. Okay. Så jeg ved, hvad nu laver bare rimelig meget. Sådan der. Bum. Så har vi ligesom lidt sådan, så jeg ikke behøver hele tiden nu. Så fortsætter det ellers bare nedad. Det var i hvert fald meningen, det skulle være sådan. Men det kan jeg godt se, det er lidt for kedeligt for jer at se for. Så det jeg gør, det er, at jeg vil komme op herfra. Ej. Nej! Ej, det er træls. Okay, måske skulle jeg ligesom have tænkt på det her. Nej. Okay, det kan jeg ikke vinde på. Så okay, det var lidt urealistisk, men jeg er jo ligeglad. Så! Ui! Der er kul. Så det kan man altså bruge. Så er der meget af det, så gør det jo slet ikke noget. Nå, men jeg skulle op og se her med den. Jeg var langt. Det er noget med at bygge. Jeg tror, det regner uden. Og en rainfall day in Minecraft. Lidt nederne, det regner udenfor. Men der er skov nok. Nu skal der være nogle fakler. Fakler. Det er ikke lidt der, jeg så. Okay, nu har jeg en lille fakler. Aldrig løb tør på fakler. Så skal vi flere, kan jeg sige. Ja. Fuck! Oj! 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 Væk! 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 De der, den tror nok ikke, de skal indespærres.
Hvordan er det nu, man laver... Wait, der kan måske bruge den her crafting guide her. Okay, mam. Det hjælper ikke så meget. Var der ikke noget lige der? Hegn. Det var det. Ja, okay. Jeg vidste ikke noget det. Så er man det godt nok det. Sådan der, nu kan vi være rigeligt af det. Okay, nu har vi 8. Der er vi mere. Lidt mere. Sådan, der var 14. Okay, ja, kom. Nej, derovre. Skal jeg lige prøve at fange indhegn de her. Derovre. Okay, det er nok. Hvis I gør som jeg siger, så bliver bare pisket over. Kom. Over. Kom. Væk. Kom. Ja. Nej. Bare. Hey, der. Nej. Nå, men det var så alt for i dag. Hej.